Jamen, velkommen til Taastrup Elementer. Hos Taastrup Elementer der laver vi træelementer til dansk byggeri. Der er en stigende efterspørgsel på bæredygtig byggeri, hvor træ er en stor del af det. Samtidig med det, så kan vi se på markedet, at arbejdskraften den kommer til at falde over de næste par år. Så vi skal lave mere med færre hænder, så bliver vi nødt til at automatisere. Nu har vi taget det første skridt og implementeret en robot, så vi egentlig tænkte, jamen nu er vi så kommet så langt. Hvad er så næste step? Ja, det her projekt, vi har kørt med Webuild Danmark og Teknologisk Institut, har været helt klart et projekt i, jamen kan vi få nye teknologier? Kan vi få noget camera vision til at detektere, hvor stort er det element, hvor den består af? Det har egentlig vist sig i større skala, at det kan godt lade sig gøre. På trods af, at vi laver elementer, der kan være 12 meter lang og 4 meter høje. I dag der gør virksomhederne det, at de laver kvalitetsmål undervejs i deres produktion. Det er typisk gjort manuelt. Det er en tidskrævende proces. Det er også en vigtig proces, fordi laver man fejl i forbindelse med, at man bygger emnerne op, så kan de fejl være svære at rette senere hen, og det kan betyde, at man er nødt til at skrotte nogle elementer. Helt konkret så har vi anvendt et standard industrielt kamera med en linse, der passer til, at vi i 5 meters højde kan se et område på ca. 4x6 meter. På det her billede der kan du se de mål, der bliver udført af systemet. Det er målene er omsat til millimeter, så de her mål kan direkte sammenlignes med de mål, der er opgivet i CAD-tegningen for bygningselementet. Der vil være flere fordele ved at implementere teknologi, eller det vi har kigget på. Man vil have mulighed for at digitalisere processen mere, øge sporbarheden, men man vil også have mulighed for at fjerne nogle af de meget manuelle arbejdsopgaver, der er i dag, og sikre en højere kvalitet i processen. Det her team op med Webuild Danmark og Teknologisk Institut har helt klart for os været den værdi, at man skulle vi finde det selv, til at bruge oceaner og tider. Jeg vil ikke vide, hvilken retning jeg skulle kigge. Nu har vi en samarbejdspartner i projektet, der ved mere om det. De gør ikke andet end at forske i det. Så det er en hurtig og en meget god proces for os at være i og arbejde sammen med de rigtige mennesker.